job, som jeg godt kan lide at have, og der kommer selvfølgelig en masse unge hop, så derfor så er det godt at være her. Som I kan se, der er billiardbord bagved, og der sker mange andre ting. Så kommer de og spiller billiard, og kommer og hygger sig, og hører musik og ser fjernsyn, og så selvfølgelig også for at møde andre unge. Til at arbejde i remisen, det er, at jeg rigtig, rigtig gerne vil arbejde med unge mennesker. Og de unge mennesker, som kommer her i remisen, de er mellem 15 og 21 år. Hvorfor jeg blev chef i remisen? Det blev jeg, fordi at jeg godt, som jeg sagde før, godt kan lide at arbejde med unge mennesker. Og så havde vi på et tidspunkt nogle unge mennesker her i byen, som gerne ville have et sted at være. Og der fik de lov til at få det her ungdomshus heroppe. Og det var den måde, jeg kom ind på. Hvis folk kommer og er fulde, og hvis folk kommer og har taget stoffer, så smider jeg dem ud, for så må de ikke være her. Men jeg giver dem ikke karantæne. Så kan de komme igen, når de bliver ædru. Og så kan vi tage en snak om, hvorfor de har drukket så fuld. Altså, vi har jo en brugerbestyrelse, og i den brugerbestyrelse, der skal man nogle gange tage stilling til nogle ting her i livet, om hvad andre unge gerne vil. Så der har vi nogle møder, hvor vi sidder og diskuterer, om hvad der er godt for andre unge at lave, og hvordan man ellers skal være. Så, men jeg tror da nok, at der er nogle af dem, der får en idé om, hvordan det er at hjælpe andre unge og være sammen med andre unge. Der har aldrig været andre ansatte end mig heroppe. Jeg har haft nogle frivillige, der har været her, da vi åbnede remisen. Der var der nogle frivillige, der hjalp lidt til i starten. Men ellers er det kun været mig, der er ansat heroppe.